tilføjelsen af Bridget Skiba. Hun får lidt mere at lave i dag, end hun gjorde i debuten i Thy, i hvert fald lidt for Sunder. Og alligevel så er det HB Køge, der lige ved at komme igennem til et farligt angreb, hvor der kunne jeg godt tænke mig, at de simpelthen placerer sig på nogle problemer, især mod HB Køge. Så det er jo fint, at man prøver noget nyt i dag. Ja, der prøver de et indlæg ind mod Reefner. Men de kan blive ved med at fortsætte det her tryk, som de har gang i. Her kommer der et glimrende indlæg, og så er det. Situationen er ret godt dernede Nordheim. Og Svendsen får lige situationen igen her. Det er altså en vigtig berøring, hun lige går ind og får på der. Ja, og den er ikke nem at lave fra Nordheim, fordi hun løber mod eget mål. Det er altså de her situationer, man tit kan se, at man laver. Det er altså rigtig, rigtig fint. Godt pres, og det er jo lige præcis også det. Et af de midler, som vi rigtig kan ramme dem på. Mellergaard ikke opmærksom, bliver opsnappet af Nordheim. Ure. Masser mål. 7 styks. Og måske vi ikke er færdige endnu. Dybdal bliver afvist af en norsk klippe. Så lidt et befrier mod Anna Walter. Hun er en hurtig spiller, der virkelig jagter Nordheim, men Nordheim hun viser også bare hendes rutine og kvalitet. Anna Walter, der virkelig ligger og kæmper ene mand oppe foran hos Nordheims anden sæsonmål. Det er ikke en eneste kamp. 12 sejre, 2 uafgjorte, 0 nederlag. Der var selvfølgelig lidt udfordringer. Her var der så en lækker helaflevering fra Anna Christiansen, som kan blive til en rigtig god mulighed. Beatrice Persson forsøger at komme afsted og bliver jagtet af Nordheim. Forsøger at tage mere og mere kontrol med opgøret. I hvert fald mere Brøndby skulle have, hvis de skulle kunne matche HB Køge i den her kamp, og jeg synes også, de startede opgøret ud med netop at ture vand hos HB Køge, og endelig, kan man sige, begynder at vise noget af det. I fredagens opgør. Her er en god bold ned bag om HB Køges forsvaret. Olivia Møller Holt, der løber dybt, bliver jagtet af Andrea Nordheim. Olar tilbyder sig. Sofie Lundgaard, der får lagt videre til Bottrup. God 1-2 kombination, forsøger at komme ind mellem to HB Køge-spillere. Appeller. Lidt sandet her for Fortuna Hjørring. Jeg ser ved den lige igen. Ellers fin 1-2 med Bottrup. Nej, der er slet ingenting. De Fortuna bagkæde. Jeg står og tænker dernede, Therese, i sådan en situation her, hvor han kan se sit hold. Savage, at hun erstatter selvfølgelig ikke Kjellifistjævel 1-1, men der er godt på vej. Her kan der måske komme noget til Fortuna. Det er egentlig en meget god forsvarsspil. Andrea Nordheim kommer ind og får brugt fysikken. Så skærmer hun bare. Når hun vender sig allerede mod Fortuna, så bliver det der først en umulig opgave, de er på her. Ja, det må de altså lige få styr på. Ja, en god situation her. Nicole Kostrup er på stangen, og så kommer den i stedet fra Cecilie. Er de vist nok forduftet?
Men jeg vil også sige, prøv lige at kigge på det her Fortuna-mandskab. Det ligner jo nærmest heller ikke nogen, der selv tror på det. Hver anden pasning, det er til en HB Køge-spiller, og det må det altså ikke være, hvis man helt seriøst selv... På måltavlen. Ja, det har været meget overbevist. For HB Køges nummer 10. Taget hurtigt af Brøndby, så skal de også trykke folk frem. Rikke Winter er det, der ligger presset heroppe og holder godt fast i den. Høj bold sendes frem i banen mod Malene Sørensen. Skal ind og udfordre. Ja, de skal. Og det er de nok meget glade for at score i går for Kolding IF. Der er masser af højdepunkter at se. Generelt alle sammen kan få at sige kvindeliga magasin. At man på den position fastholder en så markant profil. Ja, gode ting. En fin bold frem mod Dybdal ellers fra Bade Markussen. Jeg synes, der bliver flået i Rikke Dybdal. Lynhurtigt, så man kan ikke give hende plads og tid til at få bolden ned. Det skal man også passe på med at gøre over for en Signe Bottrup, der her forsøger at prikke bolden frem mod Camilla Kur. Bottrup, der blev hentet i Kolding i januars transfervindue her endnu en gang. Sidste gang på bolden får ikke noget frispark. Forsøger stedet at igangsætte et pres, men det praller af på Nordheim. Bare falde ind på det her hold. Har spillet, jeg tror, nærmest samtlige minutter over hele sæsonen. Ja, Fortuna, der er fremskørt. Led over dem her til sidst, men en sejr i slutspillet, den kan altså blive rigtig vigtig for dem, og det tror jeg, de er tilfredse med. Her er Joy Omeva, der med en god bryststemning. Eller faktisk råd sidst, hun spillede her på banen. Det var i comeback efter en rigtig lang periode ude med alt for mange chancer endnu. Og man kan sige, jo længere de kan blive ved med at holde HB Køge for det store, jo mere selvtillid. Det tabte 1-0 i en kamp, hvor der er blevet sat tilskuerrekord med en 2-2.